og lader sig også sin første Highlands i vores flok, hvor han flot. Tillykke med den, du. Hold da kæft, man. Har du stået med vand og højre side til? Det er godt. Det er godt. Above him? Yeah, you're too far in front. In, bang on. No, he's hit. Yeah, in front. Just reload just in case. One more? One more?